Jeg skal fortælle om den periode, vi kalder for vikingetiden. Og det er tiden fra slutningen af 700-tallet og ind til midten af 1000-tallet, eller lidt senere. Og det vil sige, at det er tiden imellem det, vi kalder jernalderen, og så det, vi kalder middelalderen eller højmiddelalderen. Og det er den tidligste periode, hvor vi kan følge en mere eller mindre sammenhængende historie, der handler om det rige, som bliver til Danmark. Og derfor så er det også et tidspunkt, hvor vi passende kan begynde Danmarks historie. Der er en engelsk historiker, der hedder Peter Sawyer, som engang har sagt, at vikingetiden det er den periode, hvor folk i Vesteuropa for første gang stiftede bekendtskab med folk fra Skandinavien, som kom i jagt på land og guld og ære. Og perioden, ja, den sluttede, da de ikke mere var fremmede. Og det siger noget både om, hvad det var, der skete i den her periode, og hvorfor vi ser det i dag som en særlig periode. Og det er nemlig at gøre med periodens kilder. Det er nemlig omkring starten af vikingetiden, at vi første gang får nogle skriftlige kilder, der fortæller noget som helst om dels hvad der skete i Danmark og i Skandinavien, sådan på en måde, der involverer navngivende personer og stedfæstede begivenheder, og som også fortæller noget om skandinaver, der har en betydning uden for Skandinavien. Hvis nu vi havde haft en rejsende, lad os sige fra det byzantinske rige, som havde været i Skandinavien i 600- eller 700-tallet, og hvis beretning vi havde skrevet ned, så kan det være, at vi havde begyndt Danmarks historien i dag på en helt anden måde, fordi vi ville have kendt til personer og begivenheder, der havde fundet sted på det tidspunkt. Vi ved, at der skete en masse der. Det ved vi fra arkæologien. Vi ved for eksempel, at der længe før vikingetiden, tilbage måske endda i 500-tallet, var nogen, der byggede en kæmpestor grænsevold, som vi kalder Dannevirke, der ligger nede ved roden af Jylland. Vi ved også, at der lidt senere, en gang i begyndelsen af 700-tallet, blev lavet et mægtigt kanalbyggeri på tværs af øen Samsø, som må have hængt sammen med både nogle stærke magthavere og nogle meget spændende begivenheder, som vi bare ikke kender noget om. Så når vi begynder Danmarks historien med vikingetiden, så handler det altså mest om, hvad det er for nogle kilder, vi i dag kan kigge tilbage på. Selve ordet vikingetiden, det er et, som blev taget i brug i slutningen af 1800-tallet, og det kom så egentlig af, at arkæologerne på det tidspunkt havde opdaget, at historien var meget længere end den skriftlige historie. Det havde de gjort i løbet af 1800-tallet, og de havde fundet ud af, at der fandtes en stenalder, en bronzealder og en jernalder, længe før alle de skriftlige beretninger, som historikerne kendte til. Og derfor så skulle man jo finde et eller andet fælles ord at beskrive historien med. Og historikerne kunne ikke rigtig forlige sig med, da i 1800-tallet, at alle de drabelige beretninger, som man havde fra skriftlige kilder eller fra senere sagn og legender om den her periode, at de bare hørte til en flig af jernalderen. Så derfor så blev der en konsensus om at udskille det, som for arkæologerne var den sidste del af jernalderen, som en særlig periode, som man kaldte vikingetiden. Ordet viking, det var et, som man havde grebet, kan man sige, i kassen med gamle nordiske ord, og det betød simpelthen en søkriger eller en pirat. Og det blev brugt, fordi det altså beskrev nogle af de ting, som var særlige ved perioden, nemlig at der var et særligt fokus, i hvert fald i kilderne, på nogle gange frit opererende hære af netop søkrigere, som både havde præget de begivenheder, som man kendte til fra Danmark og Skandinavien i perioden, og især havde præget det indtryk, som folk i Vesteuropa fik af folk fra den del af verden. Og hvad fortæller kilderne så om det her sted, som vi kalder Danmark? Ja, for det første, så fortæller de os om et sted i Nordeuropa, hvor ting er begyndt at forandre sig. Og det kan vi se, fordi at mange af de begivenheder, som vi hører om, de på den ene eller den anden måde har at gøre med sejlskibe og de kontakter, som de skaber. Det kan være konfliktfyldte kontakter, som når krigere sejler ud, eller det kan være kontakter af mere fredelig art som handel. Og skibene,
kan arkeologien fortælle os, det er noget, som er kommet, noget nyt, som er kommet ind i den her del af verden, og som er begyndt at binde folk sammen på en ny måde. Altså sejlskabsteknologien. For selvfølgelig har man sejlet før i både af forskellige art, men det at udstyre bådene med et sejl, som koster en farlig masse at producere, og som koster endnu mere at lære at bruge på den rigtige måde, det er simpelthen en game changer, som finder sted i løbet af 700-tallet og 800-tallet, og som får en masse ting til at forandre sig løbende igennem vikingetiden. Så nogle af kilderne, de fortæller os altså om plyndringer, folk der bliver overrasket over, at der dukker nordboere op på deres kyster, eller tager del i deres konflikter på de britiske øer eller i Vesteuropa, hvor de fleste af vores kilder er fra. Andre af kilderne, de fortæller os om ting, der sker i Danmark. Og så fortæller de os, at folk på det her tidspunkt allerede faktisk har et begreb om noget, der er Danmark. Præcis hvad for en udstrækning det har, det er ikke altid klart. Det har i hvert fald været et kongerige, og det har omfattet Jylland og øerne, og formodentlig også Skåne. Så altså et område, der nogenlunde svarer til det, som gennem meget af middelalderen er kongeriget Danmark. Første gang vi hører om det er i forbindelse med nogle kampe lige efter år 800 mellem frankernes kejser Karl den Store, og så en udfordrer, som hedder Godfred, og som på den ene side aldrig bliver noget kæmpemæssigt problem for frankerne, men alligevel er væsentligt nok politisk til, at det i en årrække er noget, der tilbagevendende dukker op i kilderne. Og Godfred er åbenbart en politisk modstander, som har magten i Danmark, og som er i stand til at markere sig, både som en, man er i konflikt med, og som en, man kan forhandle med. Så vi har altså at gøre allerede her ved starten af vikingetiden med et rige, som på en eller anden måde hænger sammen og har en kongemagt, som folk i riget respekterer. Man kan sige, at skibsteknologien, den er med til at forandre Danmark fra at være udkanten af et kontinent til at være forkanten af et verdenshav. På den måde, at havområderne, som tidligere var noget, der skabte en barriere, nu bliver til noget, der i stedet for skaber kontakter til andre dele af verden. Og den første måde, man i virkeligheden kan se det på, det er, at der begynder at dukke handelsbyer op, altså steder, hvor handel og udveksling bliver koncentreret. Hvorfor bliver de det? Jo, det bliver de, fordi at der skal være et sted, hvor skibene kan nå sammen og fra forskellige dele af både Skandinavien og Vesteuropa. Det tidligste af de steder, ser vi ved Ribe allerede i 700-tallet. Ribe, der jo ligger ud til Vadehavet, hvor der er direkte sejlads ned til Tyskland og Frankrig. Men senere i vikingetiden, omkring vikingetidens start, dukker Hedeby op, og i løbet af vikingetiden etableres der altså sådan et netværk af handelspladser, som er og bliver til de tidligste byer, vi kender i Skandinavien. I byerne, der bliver der dels handlet med varer, som kommer langvejs fra. Dels så bliver der udøvet håndværk, som også producerer handelsvarer, som kan komme med skibene ud i verden. Og på den måde så opstår der altså der i byerne samfund af folk, der gør noget helt andet, end folk, der er levet ude på landet, har gjort i årtusinder indtil nu. Den anden ting, som de her kilder, de begynder at fortælle os om, det er den politiske udvikling i Danmark. Vi kan se, at der allerede fra vikingetidens begyndelse findes et rige, som omtales som danernes rige, og der findes konger, som har magten i det her rige. En af de første, vi for alvor hører om, det er kong Godfred, som i starten af 800-tallet går i krig med frankernes kejser Karl den Store, og faktisk i en årrække er et væsentligt politisk problem for frankerne. Alligevel så har vi tit startet historiebøgerne med nogle konger, som dukker op lidt senere i midten af 900-tallet, og som vi kender fra deres monumenter i Jelling i Jylland. Det er kongerne Gorm den Gamle og hans efterfølgere Harald Blåtand og Svend Tveskæg osv. Et dynasti, som
bliver stamfar til den kongerække, som regerer i Danmark i virkeligheden i alle århundrederne lige til nutiden. Og det er den kongerække, som gør, at Jelling-kongerne er blevet set som de første i Danmarks historien. Igen lidt af en tilfældighed. Jelling-kongerne markerer sig dog på en ny måde i forhold til de tidligere konger. De markerer sig med de store monumenter, runesten og gravhøje i Jelling. Og Gorm den Gamles efterfølger Harald Blåtand kender vi også fra store militære monumenter, ringborge, som bliver bygget ud over det danske rige. Harald Blåtand er den konge, som officielt indfører kristendommen i landet. Den region, som ender med at blive den dominerende i Danmark de næste 1000 år. Det ved vi fra samtidige krøniker og fra den runesten, som han selv lader rejse i Jelling, og hvor han fejrer begivenheden. Vi kan se, at kristendommen er blevet antaget. Det kan man for eksempel se på folks gravskik. Men det er ikke før efter vikingetiden, at kirken bliver etableret som en egentlig magtfaktor med sin egen organisation i landet. Harald Blåtands søn igen har en storslået militær karriere. Han er kendt for en række angreb i England og ender faktisk med kort før sin død at vinde kongeværdigheden i England. Så i slutningen af vikingetiden, under Svend Tveskæg og hans søn Knud den Store, der er der kortvarigt et imperie, der omfatter både England og Danmark og i øvrigt store dele af Norge og Sverige under de samme herskere, altså under Jelling-dynastiet. På den måde kan man sige, at de kontakter over hav, som skabte vikingetiden, også kulminerer med det her Nordsøimperie, hvor det er båndene via sejlskibsteknologien over havet, som skaber, om end kortvarigt, en politisk sammenhæng rundt om hele Nordsøen.